Postmand Per! Her er Per, postmand. Ja, det er gang, Per. Det er UP. Og vi er tilbage med et budskab. Det er vi. Det er det, du plageren. Sammen med nogle andre. Ja. Sammen med Alfred Brunst. Ja. Og det er jeres postmester. Vi har en ting, vi gerne vil ud med. Vi har tre, men fair nok. Vi har tre ting, vi gerne vil ud med. Vi vil have flyttet forud til København. Ja. Ja, yeah, man. For vi vil gøre op med ordet. Provincielt. Fuck provinsen. Nej. Ja. Okay. Måske. Og så vil vi gerne, vi har noget, vi gerne vil indrømme. Grunden til, at I sidder her i dag. Hvad er det, dreng? Det er vores skyld. Der er ikke noget fagforening. Ikke noget, det er et UP. Det er et UP arrangement. Fagforening har altid været UP. UP. Og vi er stadig. Vi er UP. Og vi forbliver. Er det det?